Jeg kørte ud Hvor langt fra var det? 1,5-2 kilometer eller så. Lige efter brostenen. Vi lå fire Odensemand i front, og vi lå skubbet for at komme først. Vi spurgte fire Odensemand mod hinanden. Mig og Lund, vi kører væk på brostenen og får hullet. Og så har jeg tror, jeg er Mads eller Peter på hjul, ikke? Og så tænker jeg, hvis jeg bare tog den udenom, så ville de bare komme, så du fik lige åbnet op, så kom jeg bare indenop og fuld spurgt. Og så fik jeg bare hullet. Hvad blev du? Jeg lige før jeg henter ham der, jeg hører også. Det gør ham der, Jan Brockhoff. Og så lige efter der kommer Niklas og Jan Brockhoff. Okay. Og så kommer fældet. Vi er en rytter. Det her team er der Odense Junior. Selvfølgelig frisk, skal jeg sige, at det er det suveræne team, der har været helt, helt fantastisk kørende netop i indeværende sæson. Er der en sejr heller lige ind her, og rytteren endnu ikke er kommet over målstregen? Jo, det kommer han netop nu. Thank you.